I Palæstina lever børn og voksne under daglig besættelse. Det betyder en hverdag, hvor besættelsesmagten destruerer infrastruktur som offentlige veje og private hjem. En hverdag med censur, begrænset bevægelses- og ytringsfrihed. En hverdag, hvor folk vilkårligt bliver dræbt eller fængslet uden rettergang. I Det Danske Hus i Palæstina arbejder vi sammen med vores lokale partnere for palæstinensernes ret til deres egen historie. Retten til at udtrykke sig frit og kreativt gennem film, litteratur, cirkus og teater. Vi kæmper hver dag for børns ret til at drømme. For uden den ret forsvinder grundlaget for en fremtid med et frit Palæstina. Der er mere brug for det nu end nogensinde før. Men vi kan ikke gøre det alene. Meld dig ind i Det Danske Hus i Palæstina nu. Det gør en forskel.